Goddag, YouTube. Goddag. Det er vores første video. Ikke? Nej, var det igen? Min anden, din første. Ikke? Nej, jeg var med til en anden. Det er lige meget. Det er lige meget. Men nu, vi glæder os sygt meget til at komme i gang med at lave YouTube og videoer med Mikkel Bli. Nej, Peter hedder det. For fanden da, dumme tvilling. Nej, du siger ikke noget om det der. Okay, men når vi første gang, så håber I vil like videoen og abonnere på os. Vi vil være pisseglade for det. Bare giv 10 subs. Vi laver 10 subs, så laver vi et eller andet sygt. Vi laver Seriøst. en Minecraft-video, hvor vi laver de sygeste ting. Vi laver en Minecraft-video, hvor vi springer ud for et bjerg. Og alt muligt. Og slår os ihjel eller hvad? Så skal vi også ind på PvP. Way. Og så I ikke spørger. Det der, prøv lige at dreje over mod Berber. Det der, det er min Berber. Så fat det. Det er min guitar. Woohoo! Hvorfor peger? Vi er så hjemme med ham her. Peger altså på skærmen med gitaren Ja, ham derovre. der. Den der. Derovre Ja, gitaren. ikke der. Ikke den vej. Ja, fuck nu der. Ja, fuck it. Halleluja. Halleluja. Stop videoen. Halleluja. Det var alt for i dag. Ses.